Klimakamp, klassikum. Klimakamp, klassikum. Klimakamp, klassikum. En løsning, revolution. Extreme temperaturer og naturkatastrofer præger i stigende grad den verden vi lever i drivhusgasudledninger bliver ved med at stige i takt med, at fossilbrændstofindustriens profitter også stiger. Klimavidenskabsfolk og institutioner som IPCC og FN opfordrer febrilske regeringer verden over til at gøre noget, og alligevel så sker der mindre end lidt. Det er ved at drive en generation af unge mennesker til vanvid. Men hvorfor er der ikke nogen, der gør noget? Og hvordan kan vi rent faktisk løse krisen, inden det er for sent? Velkommen til Revolutionær Kommunistisk Podcast. Mit navn er Kåre, og jeg er vært sammen med Josefine. I det her afsnit dykker vi ned i klimakrisen. Og til at snakke om det, så har jeg inviteret Freddy med i studiet. Velkommen til, Freddy. Tak. Og det første, som jeg gerne øh, vil høre lidt om, øh, eller der, hvor jeg synes, vi skal starte ud, det er, hvordan står det egentlig til med klimaet? <laughs> ja, hvordan står det til? Um... Man kan starte dermed med at sige, at vi er en hel generation, der hele vores liv har set på, mens at et system, der kun kan se profit, øh, driver rovdrift på vores planet, øh, suger hver eneste livsgivende ressource fra den, og derved også suger øh, hver eneste drøm ud over vores fremtid. Øh, der er en total konsensus i øh, den videnskabelige øh, hvad hedder det, verden om, at klimaforandringerne er virkelige, øh, og de er forårsaget af menneskelig aktivitet. Det tænker jeg, at vi kan tage ret nemt forgivet i den her diskussion, øh, og så fokusere på det reelle spørgsmål. Øh, forskere de advarer om, at øh, vi med en 2 graders stigning faktisk bevæger os tæt på det, som de kalder et tipping point, øh, altså et punkt, hvor at øh, der sker et kvalitativt skift, og hvor at den processen, ligesom får sit eget liv og bare bliver ved med at rulle, øh, og så tager os direkte videre til en 3-5 graders stigning. Og hvad vil, hvad vil det betyde 3-5 grader? Fordi det er, jo, det er jo lidt abstrakt på en eller anden måde. Så bliver det lidt varmere, men, men hvad for nogle konsekvenser vil det have for vores verden? Jamen, allerede nu så ser vi, at hvad hedder det, både Grønland og Arktis de mister hundredvis af milliarder af is årligt. Um, og nogle, nogle forskere har regnet på, at ved en 3-graders stigning, så vil den her øh, hvad hedder det, vand, vandstandsstigning, som det, det leder til, det vil betyde, at 275 millioner i kystbyerne kommer til at dø i 2030. Um, og her er det vigtigt at understrege, øh, hvad hedder det, pointen, at, det, hvad hedder det, at, at stille spørgsmålet, hvem er det, der kommer til at dø i det her? Fordi 99 procent af de, som bliver ramt, det kommer til at være de fattige. Den rigeste 1 procent, de har råd til bare at flytte væk øh, fra de ramte områder, og um, det? det understreger den vigtige pointe, um, som bliver taget for givet af alle borgerlige kommentatorer og hele etablissementer, um, som siger, at klimaforandringerne det er et problem, som vi alle er lige skyldige i, um, og det er et problem, som vi alle sammen bliver ramt lige meget af. Um, er altså alle sammen i samme båd af det narrativ, de prøver at skabe. Um, men det er vigtigt, at vi understreger her, at uh, det er ikke er, når at du og jeg uh, og dem, der lytter med, tager bilen, eller spiser avocadomad, eller, eller hvad hedder det. Um, eller ikke sorterer vores affald. Det er ikke det, der skaber klimakrisen. Den overvældende største del af forureningen, den sker i produktionen. Det er 100 store virksomheder, som står for 70 procent af alle udledninger. Og siden 1965, så er det 20 virksomheder, der har stået for en tredjedel af al CO2-udledning. Hvad det? der er også nogle sine tal fra hvad det, virksomheden Aalborg Portland, som for nylig hvad hedder det, lovede at reducere deres udledninger med 30% inden 2030. Det der skal så lige indskydes her, at hvad hedder det, deres udledninger er steget med 33% siden 2013. Så det er faktisk et spørgsmål om, at de er gået 33 skridt frem, og så lover de at gå 30 skridt tilbage igen, og så har de taget 3 skridt frem. og det her har Miljøministeriet hyldet dem for. og lidt skidt for dem, påpeget, at det, det svarer til at tage 250.000 biler af vejene. hvad hedder det? Det, svarer til, at en øhm, altså virksomhed, når en virksomhed reducerer deres udledninger med 30%, så svarer det til at en tyvende del af alle danskere holder op med at køre i bil. Det understreger, hvor det er den reelle øh, forurening, den ligger. Øhm. Ja, det er, det virkelig det er helt vildt, øh, så meget proportionelt set. Øh, og når man, når man sætter sig lidt ind i det, hvor meget der egentlig bliver udledt fra, fra industrien. Jeg kan især også selv godt lide den, den om, om Danmark og Mærsk, den sammenligning der er i, i udledningerne, at, at Mærsk til sammen udleder, jeg tror faktisk, det er mere end, end resten af den danske økonomi, øh, af drivhusgasser øh, årligt. Men så fordi det er over verdenshavene, fordi det ikke skal inden for Danmarks grænser, så er det noget, vi trygt kan se bort fra i CO2-udledninger. Så, så forurener det ikke. Øh, hvilket er fuldstændig absurd øhm, og, og er med til at det totalt, hvem det egentlig er, der udleder øh, alle de her drivhusgasser, og også hvem det er, der får noget ud af det. Øhm, ja. Ja, for de, de største virksomheder de ønsker jo intet mere, end at vi spiller al vores tid på at gå og i hinandens forbrug eller gå og banke hinanden i hovedet over, at vi ikke får vores affald ordentligt. Øhm, fordi det tager det tager fokus væk, hvem der er der, fra væk, hvem det er, der rent faktisk er skyld i, øh, i klimakrisen. Um, og der er det vigtigt, at vi øh, er klare og tydelige og lægger ansvaret der, hvor det hører hjemme. At det er en lille gruppe af stenrige kapitalister, som tjener kassen på at drive rov, rovdrift på vores planet med voldsomme konsekvenser for klimaet og planeten og også menneskeliv til følge. Mm, 100 procent. Fordi vi kan jo se, at, at der ikke sker noget klimahandling. Uh, som, du, som du også selv sagde, en hel, en hel generation har fulgt med i uh, det ene cop efter det andet. Der bliver fuldt af en masse erklæringer om alle mulige klimaløfter, og så, så sker der så ikke rigtig mere ved det. Øhm, og det kan godt være, måske er jeg bare, er jeg bare overkritisk, så er jeg bare her siger, at der, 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 sker slet ikke noget, og i virkeligheden gør det. Hvad med, hvad, med klimaloven for eksempel? Øh, er det ikke, er det ikke bare at løse klimakrisen sådan der? det var jo det var, sådan, det blev præsenteret. hvad hedder det? Hele klimabevægelsen havde jo til at starte med en utrolig antikapitalistisk, i hvert fald, eller i hvert fald systemkritisk, hvad hedder det, outlook. paroler som den der system change og climate change, det var ligesom dem, der dominerede. Og så skete der et skift, hvor at ledelsen drejede den over mod, at hovedparolen, det blev et krav om den her klimalov, som du bringer op. og hvad hedder det... På overfladen, så øh, sejrede den klimabevægelse jo faktisk, fordi vi fik en klimalov. Øh, og det har betydet, at bevægelsen, den har fuldstændig mistet sin eksistensberettigelse. Øh, en del af bevægelsen, de øh, så det som en sejr. Nu er den sejret, Nu behøver vi ikke kæmpe mere, vi har fået klimaloven. Og en anden, bevæg, en anden del af bevægelsen, øh, en større del vil jeg sige, kan godt øh, se igennem hvad hedder det, det her, hvor, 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 tynd og handlingsløs den her klimalov rent faktisk er, og bliver der, er derfor blevet demoraliseret, fordi de øh, hvad hedder det, ser, at hovedkravet for øh, klimabevægelsen, det har vist sig ikke at være nok, det har vist sig faktisk ingenting at gøre. Øh, på overfladen, så er det her, den her klimalov jo utrolig ambitiøs. Øhm, den har sat et mål om at reducere CO2-udledningen i Danmark med 70% inden 2030, og have total klimaneutralitet inden 2050. Øhm, så der kan man måske godt længe tilbage og så bare hvad hedder det, klappe i hænderne og sige, nu er vi færdige. Øhm, problemet er bare, den, er, den her klimalov er fuldstændig blottet fra reelt klimahandling, og den er udelukkende bare en samling hensigtserklæringer. For det første så måler den kun udledninger, der sker på dansk jord. Det betyder, at den måler ikke ting, der bliver importeret, de varer, vi importerer til, til, hvad hedder det, til Danmark. Og det betyder, at vi faktisk kan, lave en, kan erklære en pyrsejr, når vi så eksporterer vores produktion, flytter vores produktion ud af landet, som jo er en proces, der har været i gang i mange, mange årtier nu, som automatisk giver en idé om, at vi gør fremskridt. Men i virkeligheden så betyder det bare, at vi kaster problemet over på nogle andre skuldre. Vi ligger der nu på, på hvad hedder det, de lande, som vi eksporterer vores produktions til. Nu er det jeres ansvar at finde ud af at gøre den her produktion klimavenlig. Ja, hvilket også er ekstremt, øh, jeg ved ikke om unfair, det, det er måske det rigtige ord at bruge her, men, men urealistisk i hvert fald, når man, når man prøver at skubbe øh, regningen for, øh, for at indføre bæredygtig produktion over på økonomier, der er langt mindre øh, udviklet end øh, vesteuropæisk økonomi. Øhm, men jeg igen ud, udstiller også bare virkelig, hvordan det er æh, her, der bliver tjent profiter. Øhm, og så er den her outsourcet produktion som med til at give indtrykket af, at udlændingerne falder æh, på de her brede grader. Øhm, så, så det er i virkeligheden æh, Kina og Indien osv., og vi skal være efter. Øhm, når at det stadigvæk er, er i lommerne på vestlige banker og, og fabriksejere og så videre, profitterne ender. Så igen, den, den her kæmpe diskrepans imellem, hvem der får noget ud af den totale ødelæggelse af klimaet, og øhm, hvem der egentlig står for den. Mm. Ja, lige præcis. Øhm, og så de få virkelig øhm, handlingsplaner, der er, de er øhm, også i sig selv utrolig øhm, blottet fra virkelig øhm, virkelighedsfornemmelse. Ja, virkelighedsfornemmelse her. Ja. Um en del af det er, at øh, det hele den her berømte, øh, hvad hedder det, -model, som var utrolig meget oppe, og som de har været nødt til at lægge lidt fra sig, fordi den er blevet så, øh, i hvert fald på overfladen lægge den fra sig, fordi den er blevet så udstillet. Men det er stadig den, som øh, under andre navne, under andre formuleringer dominerer. Altså den her idé om, at vi kan udskyde reel handling, og så være afhængige af, at der udvikles ny teknologi. Vi kan faktisk bare kaste en hel masse penge ud af erhvervslivet, og så udvikler erhvervslivet noget ny, noget ny teknologi, som gør, at vi kan producere mere klima som måske endda gør, at vi kan trække øh, den CO2, øh, hvad hedder det, vi, vi producerer, ud af atmosfæren igen. Og det er lidt ligesom at skubbe en øh, hvad hedder det, lavine foran sig, øh, og så håbe på, at det løser problemet. Det betyder faktisk bare, at vi ophober kæmpe mængder af CO2, som gør, at vi øh, skal nå meget større reduktioner i fremtiden, for at gøre op for den tid, vi ikke handlede øhm for overhovedet slet ikke at komme ind på, at, at, hvad hedder det, om, om det er muligt at bare udvikle teknologi, som automatisk af altså sig selv løser øh, problemerne. Ja, det synes jeg virkelig også er det vigtige, øh, som du lige kommer ind på her også, at den teknologi eksisterer jo allerede. Det gør det. Jeg synes også, at vi, vi står og snakke om det her forleden, hvor du lige gav mig nogle hurtige facts, og jeg kan ikke huske, hvad det var, du sagde, så jeg kan være, at du lige vil komme med dem, øh, men jeg kan lige formulere, hvad det var. Vi øh, vi var i hvert fald vent der at hvis man benyttede den teknologi, der eksisterer i dag, øh, så ville man kunne reducere så og så meget ud af udledningen, eller producere så meget øh, bæredygtig energi, øh, og man kunne endda reducere prisen på det. det er hvad du? Du har tallene et sted her. Ja, jeg har dem her. Øhm, der er nogle forskere, der har lavet nogle modeller, som øh, viste, at hvis man omlægger produktionen, så kan vi med, med den nuværende teknologi øh, levere 80 procent af verdens øh, energibehov fra vedvarende kilder inden 2030 og 100% inden 2050. Og netop, som du siger, det vil have den effekt, at energipriserne og strømpriserne vil være en fjerdedel af, hvad de er nu. Så ikke nok med, at vi vil producere grønt, så vil vi gøre livet for almindelige mennesker, arbejdere, unge, så meget lettere, fordi det fjerner to tredjedele. Øh, nej, tre fjerdedele af, øh, hvad hedder det, øh, af byrden, der kommer fra energipriserne. Ja, ja. jeg synes i hvert fald, det, det er virkelig vigtigt at, at få skudt fuldstændig hul i den her myte om, at det er et teknologisk problem, at vi ikke kan handle på klimaet i dag, fordi det er det absolut ikke. Og det er totalt uvidenskabeligt at påstå det. Så manglende handling, det skyldes, skyldes hverken, at vi øh, mangler teknologi, der faktisk kan producere øh, bæredygtig energi. Det skyldes heller ikke, at, øh, at folk ikke ved det, eller folk ikke tager det seriøst. Det fik vi måske ikke sagt helt klart tidligere, men der, der har jeg lige selv faktisk taget tal med her. Øhm, for eksempel, hvis man bare tager fra Danmark, der er tallene, at 71% af befolkningen beskriver klimaforandringer som et meget alvorligt problem, og at 72% af danskerne, sidste måling her i 2023, mener, at politikerne skal gøre mere for at håndtere klimaforandringerne. Så det er heller ikke fordi, at der ikke er noget ønske eller nogen opbakning fra befolkningen. Så øhm, ja, så hvordan hvordan kan det egentlig være, at, at der så bare sker nul og nix øh, alligevel? Freddy. Det synes jeg kunne være fedt at snakke om som, øh, som det næste. Ja, grundlæggende set, så er det jo fordi, at øh, de politikere, vi har, de ikke eksisterer, de ikke er ikke sat i verden for at, at øh, forvalte flertallets interesser, hvad der er for flertallets bedste. De er sat i verden for at forvalte et kapitalistisk system, at sikre den, øh, hvad hedder det, øh, de bedste forudsætninger. Øh, hvad hedder det? Og det betyder, at de hele tiden står i sådan en, øh, en, en double bind, at, øh, hvad hedder det... Øh, de skal både øh, fremstå som at lave reel klimahandling, men samtidig er de nødt til at sikre, at erhvervslivet, at kapitalisterne, de har de bedste forudsætninger for at øh, hvad hedder det, øh, for at drive, drive virksomhed. Og øh, jeg, jeg har lige nogle, nogle eksempler på, øh, hvordan det her det leder dem til at handle faktisk på den fuldstændig modsatte øh, måde af hvad der er brug for. Øh, for eksempel så blev det i 2022 afsløret af Greenpeace, øh, af at klimaministeriet på sådan fuldstændig uopfordret øh, har inviteret en række af olieselskaber til hemmelige møder øh, om at etablere nye olieudvindingsprocesser i Nordsøen, øh, projekter i Nordsøen. Øh, de, de, siger sågar, at øh, hvad hedder det, formålet er at maksimere olieproduktionen indtil, øh, hvad hedder det, at, der skal være, vi skal være klimaneutrale i 2050. Øh, og det afslører det, afdækker virkelig hvordan deres hovedformål det ikke er at hvad hedder det at sikre at vi alle sammen har en planet at leve på i uh, i fremtiden det, det er sekundært for dem um, det der er brug for det er at gøre at dansk produktion er konkurrencedygtigt med, med internationale hvad hedder det, konkurrenter um, og det er jo grundlæggende set uh, hvad hedder det, fordi de de basically um, er holdt som gissel af kapitalistklassen. Selv hvis vi havde de mest hvad hedder det, venligt sindede, de mest oprigtige politikere, jeg er sikker på, at der er et par stykker af dem, som faktisk gerne vil skabe klimaforandring. Men problemet er, at hvis de sætter for hårde krav til kapitalistklassen til, at den skal producere grønt, til at producere klimavenligt, så enten hvad hedder det bliver de danske kapitalister udkonkurreret af internationale producenter, som kan hvad hedder det, sætte omkostningerne i bund, i nul, øh, på bekostning af menneskeliv og klimaet, øh, indtil at de danske, øh, hvad hedder det, kapitalister udkonkurrerer, eller de danske kapitalister kan holde dem som gissel og sige, hvis I indsætter de her love, så skrider vi, så flytter vi vores produktion ud af landet. Øh, faktisk så kan man så faktisk sige, at med klimaloven er der en interesse i, at de flytter deres produktion ud af landet, fordi det så ligner, at der reelt er klimafremskridt. Ja, det bliver også virkelig tydeligt... Øh hvordan øh, det her profitmotiv det, det kommer på tværs af, af en grøn omstilling, når man ser på øh, det, du beskrev tidligere, øh, de her øh, forskere, der har kigget på, hvor meget der skulle investeres, og så, hvad, hvad det vil føre til, at øh, det vil faktisk være et kæmpe problem for en masse store virksomheder, hvis energi det blev det for billigt og for, øh, for tilgængeligt, hvis der blev for meget af det. Øhm, og det synes jeg virker fuldstændig absurd. Men det, det, hvis man sætter sig ned og kigger lidt systematisk på det, giver det egentlig meget god mening. Men jeg tænker på, om du vil sætte et par ord på det. Jo, jo. Øhm, ja, det er jo egentlig hovedårsagerne til, at, at kapitalismen den ikke er i stand til at lave nogen reel klimahandling. Øhm, det er nemlig en, en usagt. Øh, hvad hedder det? præmis i rigtig mange borgerlige, især hos økonomer, øhm, at fordi kapitalismen den producerer for profit og ikke behov, jamen så er de nødt til at have den her idé om, at der er en ensbetydende ting mellem, øh, hvad der er profitabelt og hvad der er brug for. Øhm, hvad hedder det? Og grundlæggende set, så er problemet, at det ikke er profitabelt at producere klimavenligt. Øhm, Problemet med vedvarende energi for kapitalisterne, det er, at når først du har etableret øh, de her øh, elnetværker, som forbinder øh, hvad hedder det, forskellige landes øh, solceller og vindmøller, så er der utrolig lidt arbejdskraft, der så går i at, at holde det her kørende. Øh, så kan du ligesom bare lade det stå, og så engang imellem skal det repareres, men erstatningsraten på dem er utrolig meget lavere. Øh, og det betyder, at fra marxistisk forstand, så er værdien, der kommer, der er i den her energi, som vedvarer, som bliver produceret med vedvarende kilder, den er så meget lavere. Fordi som marxister, så forstår vi, at værdi, det er grundlæggende set et spørgsmål om, hvor meget arbejdskraft, der går ind i produktionen. Og jo mere vi automatiserer produktionen, jo mere vi fjerner menneskelig arbejdskraft, jo mere falder værdienholdet, og derved også profitraten. Så det betyder, at øh, var kapitalismen i stand til at etablere kæmpe store øh, vedvarende energikilder, så vil det øh, oversvømme energimarkedet med billig grøn energi, som ville, få, som ville få priserne, og derved også profitraten til at kollapse. Øh, og det og derfor er det ikke i energiselskabernes interesse overhovedet at og, hvad hedder det, skifte over til vedvarende energi. Faktisk så er vi lige nu i den situation, at der i Europa på lager står 7 milliarder euro hver af solceller, som bare er opmagasineret og ikke bliver, bliver sat op og bliver anvendt, fordi at, at produktionen udbuddet, har løbet så meget fra efterspørgselen, som ikke er afgjort af, hvor meget behov der er for de her, men for, hvor meget profit der er i at etablere dem. De her hvad hedder det, 7 milliarder euro hver, det er nok solceller til at give strøm til hele Paris og London. Hvad hedder det? Bare ved de her solceller alene. Så jeg synes det her det udstiller meget tydeligt, at profitmotivet det er ikke øh, som borgerlige prøver at os ind. er noget der leder til en, en højere effektivisering. Øh, faktisk så tvinger det bare virksomheder til at springe over hvor gærd er lavest, øh, hvad hedder det, til, til et res øh, hvad hedder det, på bekostning af, af mennesker og miljø. Lige præcis. For eksempel så er Volkswagen flere gange blevet taget i at snyde i de her forureningstests, øhm, som sikrer, at de rent faktisk laver biler, der overholder de øh, klimareguleringer, der bliver sat. Øhm, så de har bygget software ind i bilerne, som opdager, når de er udsat for sådan en test, og derfor går ind i sådan en særlig mode, hvor de udleder meget mindre. Øhm, og så når de øh, hvad hedder det, er ude på vejene, så udleder de, jeg tror, det er sådan otte gange øh, mere, end hvad de gjorde øh, ved, ved testen. Um, hvad hedder det? Det, det? er bare et eksempel på hvordan vi, vi i, i hele uh, kapitalismen ser det her forsøg på at finde hver eneste uh, vej uden om at skulle følge de regler der bliver sat. Derudover så har vi også en reklameindustri som ligger fem billioner, altså danske billioner kroner årligt i at få til at købe ting, som vi køber skrald, som vi ikke har brug for, skrald, som er designet til at gå i stykker eller blive outdated så hurtigt som muligt, så vi er tvunget til at købe nyt igen og igen og igen vores tøj, for eksempel hvad hedder det? Det er blevet påvist, at strømpebukser, de er designet til at få huller kun efter seks brug. Da vores bedsteforældre de var børn, så var det en hvad det, helt normal ting, at du gik med dine strømpebukser i, i altså flere år. Nu er det sådan nogle indgangsprodukter, hvor du dårligt nok kan bruge dem en, en håndfuld gange. Hvad hedder det? Hvor, vores teknologi, smartphones, laptops, og de bliver også designet til at blive sværere og sværere at, at reparere. Så hvis vi får en smadret skærm jamen så vil det være billigere at købe en helt ny øh, smartphone eller laptop, end at, at tage den til en reparatør, øh, som så reparerer den. Alt det her det er med til at ophobe utrolige mængder skrald, som, som bare bliver øh, dumpet, så det, samtidig med at vi bliver så til producere nyt, som så forurener endnu mere, for at kapitalismen kan blive ved med at have sin vækst, have sin fremgang. Ja, jeg synes altså sådan virkelig perfekt, øh, at det opsummerer, hvad det er for en øh, spændetrøje, det er et udtryk, vi tit bruger i øh, i de her shows og i vores oplæg og så videre, men at øh, kapitalismen er en spændetrøje øh, om øh, produktionsmidlerne, og også på den her måde, for det er en spændetrøje om den grønne omstilling, øh, fordi den, den afhænger af øh, konstant at producere og sælge nye ting. Der ligger 80 millioner tøj, øh, tons øh, tøj i den chalinske ørken, fordi der ikke er, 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 er profit i at øh, og, eller rettere sagt fordi der er profit i at sælge tøj, og ikke i at, at give mennesker tøj på kroppen, om man så må sige. Der er masser af mennesker i, i verden i dag, der ikke har ordentligt tøj at gå i, og, og alligevel så ligger der øh, de her pyramider af, af tøj i, øh, i Chiles ørken. Øhm, og ja, det, det udviser også bare, hvilken fuldstændig absurd øh, socioøkonomisk system, øh, ja, eller rettere sagt hvor hvor absurd det her system er blevet. Ja, jeg, jeg synes faktisk, der er et uh, citat fra Engels, som er ret godt her, uh, som netop forklarer, uh, hvad hedder det? Ja, hele den her pointe. Uh, jeg citerer ham. Der bliver ikke produceret nok, det er hele sagens råd. Men hvorfor bliver der ikke produceret nok? Uh, ikke fordi grænsen for produktionen, selv i dag med moderne midler, den er nået. Nej, fordi den grænse, den ikke er bestemt af antallet af sultne maver, men af antallet af tegnebøger, der er i stand til at købe og betale. Det borgerlige samfund, det ønsker ikke, uh, og kan ikke, producere mere. De pengeløse maver, arbejdskraften, der ikke kan blive brugt til profit og derfor ikke kan købe, den bliver overladt til dødelighedsstatistikkerne. Det afslører tydeligt kapitalismens sande natur, at den er i stand til rent teknologisk, og producerer nok til, at alle kan få, få tøj på. Øhm, som vi kan se med, hvor mange, som du påpeger, hvor meget tøj, der ligger bare i, i en ørken et eller andet sted. Øhm, den er i stand til at producere nok mad, den er i stand til at producere nok energi, klimavenlig energi til os alle, Men den kommer ikke til at gøre det, den kan ikke gøre det som system, fordi det ikke er profitabelt, fordi det ikke er menneskelige behov, der afgør, om, om der bliver produceret noget. Det er, om det kan sælges, om der er nogen, der er i stand til at købe det. Ja, øh. mm. yeah. Super god pointe også igen, øh, for, for lige at, og tror jeg, måske runde det her helt af med, hvad har profitmotivet af betydning for, hvad der bliver produceret og ikke produceret. Det fungerer også en anden vej rundt. En ting er, at det ikke er pro, øh, profitabelt øh, at investere i bæredygtig energiforsyning. Øh, der er også nogle andre årsager til, at det ikke sker, som vi kommer tilbage til senere, men... Uh, blandt andet, at, at, der er, at der er lave profitretter, uh, hvis man sammenligner med, med lignende investeringer i, i olie og gas. Uh, men olie og gas i sig selv er stadigvæk profitabel, og det kan ikke gøres ufru, uprofitabel ved nogen lov, eller, uh, eller selv hvis det kunne. Jamen, som vi har set, så er politikernes opgave, det er ikke at, at vedtage lov, der skader kapitalisternes profiter, det er nøjagtigt at vedtage lov, der beskytter dem. Uh, så, men, men, men uanset hvad, så, så kan man ikke som sådan bestemme, hvad der er profitabelt og hvad der ikke er profitabelt, det er, det er, et resultat af, af, af arbejdstiden, som, som man ligger i de givende produkter. Og, og, som verden hænger sammen lige nu, så er det bare rigtig, rigtig profitabelt at udvinde olie og gas. Og det er der hverken noget, man kan gøre ved ved at springe en pipeline i luften, eller ved at lægge nogle klimaskatter på et eller andet. Det, det er decideret kontrollen over, over den her produktion som jeg bliver nødt til at have for at kunne for at kunne gøre fra eller til ved det. Men ja, for lige at komme tilbage egentlig til til de til de andre faktorer der spiller ind i forhold til øhm, hvordan og hvorfor vi producerer ting så øh, synes jeg det her med med grøn omstilling at det illustreres meget godt også en af en af de andre begrænsninger der er ved kapitalisme øh, nemlig nationalstaten. Det er det er rigtig godt du bringer det op øhm, fordi det er en en af de centrale øh, aspekter af kapitalismen, at den er opbygget, verdensmarkedet er opbygget af en masse nationalstater, som alle sammen er i indbyrdes konkurrence med hinanden. Øh, hvad hedder det? Øh, øh, og det er ligesom hver nations opgave at sikre øh, sit eget marked øh, uden nogen indsigt i, hvordan de andre nationer, de reelt handler. Øh, jeg synes, et eksempel, der udtrykker, øh, hvordan nationalstaten, den har en indvirkning på øh, at, at hæmme øh, reel klimahandling, Jamen, det er fra, øh, hvad hedder det, Olber Portland, øh, hvad hedder det, som, er, øh, som vi vender tilbage til igen, øh, som faktisk er på en liste i EU af virksomheder, der er fritaget fra at følge klima klimareguleringer. Simpelthen øh, eksplicit, det er det er hele årsagen til, øh, hvad hedder den her liste, eksisterer, at de skal forsvares, de skal beskyttes fra konkurrence fra, øh, hvad hedder det, virksomheder fra andre lande uden for EU. Øh, det samme gælder Mærsk i forhold til skatter, at hvad hedder det Mersk også med meget lobby, lobbyisme fra den danske stat, blevet fritaget fra at, at betale skatter på andet, at altså, de betaler sådan en skat som er hvor meget de transporterer i stedet for hvor meget de omsætter for, hvad hedder det, og det er igen for at forsvare hvad hedder det, den, den europæiske der tilfælde kapitalisme fra konkurrence fra, fra udlandet. Der er en artikel fra The Financial Times, som udkom her for noget tid siden, som er overraskende ærlig omkring de her faktorer. Hvad hedder det. De siger fuldstændig livet, at klima eller Kina de gør simpelthen for meget for en grøn omstilling. Og det gør dem til en konkurrencemæssig trussel mod vestlig manufakturindustri. Hvad hedder det. Og det tvinger, det sætter øh, vestlige manufaktur i en situation, hvor de er nødt til at vælge mellem enten at producere klimavenligt selv og bekæmpe klimaforandringerne, eller at løsrive sig fra kinesisk produktion og øh, bruge øh, forurenende industri til at udkonkurrere den kinesiske industri. Fordi markedet er ikke uendeligt... Vestlig industri kan kun vinde frem på bekostning af kinesisk industri, eller Vesten kan enten øh, bekæmpe klimaforandringerne, eller de kan beskytte deres national kapitalistiske interesser. Og I virkeligheden så stiller kapitalismen ikke noget valg, fordi hvis Vesten ikke øh, hvad hedder det sætter sine interesser først, så, der nogle, så gør Kina det, øh, hvad hedder det, øh, og udkonkurrere vestlig produktion fuldstændig. Øh, så, så virkeligheden er der egentlig ikke rigtig nogen beslutning eller nogen, nogen øh, hvad hedder det, øh... noget reelt valg. Ja, lige præcis, lige præcis. Øhm. Ja altså og, og jo også i den forstand at øh, jamen, Lad os sige der er virksomheder der handler på den måde De er der fri til at gå konkurs men, men så ender vi i, alligevel I den samme situation med forurenende industri ja. øhm, så, så det er ikke sådan Det er ikke for at være på tværs Eller noget vi siger det her Det er bare Det er sådan det er Det er, det er, sådan, det er. Altså, det, det er dem der producerer billigst Og, og mest øh, nådesløst der vinder på verdensmarkedet. Og, og nu lever vi alligevel stadigvæk under verdensmarkedets dominans lidt endnu. Øhm, så ja, det er ikke. Ja, det er også værd at understrege her, at øh, den måde, Kina har, har lavet den her, de her grøn, grønne initiativer, det er jo ikke på, bare på grund af det frie marked, de har anvendt. Øhm, hvad hedder det? Financial Times er faktisk ret ærlig om det. De siger, at det frie marked, det er for langsomt til at lave reelt klima, øh, klimahandling. Øhm, det er på baggrund af kæmpe store statssubsidier, at Kina har været i stand til at, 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 at udbygge deres klimavenlige produktion. Øhm, hvad hedder det? De ligger bare i, i el, elbilsektoren så er det lagt 125, 125 milliarder dollars øh, hvad hedder det i at udbygge øh, elbilproduktionen. Til sammenligning så på syv år har USA øh, lagt kun 15,6 milliarder i hele deres vedvarende energisektor øh, hvad hedder det. Øh, Ja, så selv borgerskabets ideologer er nødt til at drage den uheldige for dem konklusion, at det frie marked er ikke i stand til at lave de her ændringer. Vi er nødt til at have en eller anden form for planlægning, en eller anden form for, for uh, organisering på på tværs af en hel økonomi, for at lave virkelig klimahandling. Og det kommer jo lidt som en overraskelse, eller. eller nej, ikke, ikke, ikke for os måske. Men, uh, men det leder rigtig godt hen til, til den næste del af diskussionen, fordi nu har vi snakket lidt om, uh, at Markedet kan ikke levere. Øh, men øh, hvad, hvad, hvad kan så levere? Øh, fordi der er jo andre både. Øh, til trods for politikernes inaktivitet, jamen, så er der en masse grupper øh, ude i samfundet, øh, der forsøger at, øh, at fremprovokere klimahandling på den ene eller den anden måde. Øh, og det tænkte jeg, om, om ja, du vil sige et par ord om. Ja, der er, der er jo en del grupper, som prøver at bruge det her, øh, hvad hedder den her, taktik civil -ulydighed til at... Og, øh og prøve at tvinge klimahandling igennem. Det gør de ved, for eksempel, altså ved alle mulige aktioner, som at blokere veje, øh, lime sig fast til forskellige offentlige steder, øh, kaste tomatsåber, har egentlig været en af dem, der har været rigtig meget omtale på, på malerier osv. Og, og hele formålet med de her øh, aktioner, de er i følge deres egen ord, ligesom at stjæle rampelyset øh, og prøve, prøve basically at råbe politikerne op og det har vi jo allerede øh, set på øh, tidligere i samtalen, at, at, politikerne kommer ikke til at handle, ikke fordi de ikke ved. Problemet er ikke, at de ikke ved, at det er et problem, eller at de ikke ved, at vi gerne vil have klimahandling. Problemet er, at de ikke er i stand til at gøre det, fordi deres opgave ikke er at skabe klimahandling, skabe en fremtid for flertallet. Det er at skabe en fremtid for markedet, øh, kan, kan, skabe profitter. Øh, så det, råber politikerne op, er ligesom en blind gyde. Øh, det er en blind gyde, det kommer ikke til at, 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 at ændre ved noget. Og på den anden side så er der også et problem øh, den måde som de ligesom øh, hvad hedder det ser masserne på øh, hvad hedder det de ser ligesom øh, deres opgave som at være dem der, der den deres direkte aktion, som ligesom gør forskellen, og så er massernes bevægelse ligesom sekundære. Jeg synes, det er et meget, meget illustrerende eksempel på det her problem. Det er en fejlslået droneaktion, de har forsøgt at bruge, nogle, nogle af de her aktivistgrupper har forsøgt at bruge, for at tvinge Londons Heathrow lufthavn til at lukke den slog fejl, men der var ikke nogen af de her øh, aktivister, som havde overvejet at kontakte fagforeningsmedlemmerne, som var på den her arbejdsplads, hvor det faktisk viser sig, at på samme tidspunkt, hvor de planlagde den her aktion, så havde altså overvejet personalet at strejke, hvilket altså virkelig kunne have paralyseret hele lufthavnen, samtidig med at det havde hævet arbejderklassen på lufthavnens øh, klassebevidsthed om, hvem det rent faktisk er, der er i stand til at sætte samfundet i stå, hvilken magt det er, som arbejderklassen rent faktisk står på eller står med. Så, så i praksis, så er den her effekten af den her taktik uh, basically at pa pacif pacificere arbejderne, som enten frastøder sig de her aktioner, der, der var også en aktion på et tidspunkt, hvor der var nogle aktivister, der gik og råbte af, uh, hvad hedder det, forbrugere på, på, på strået, som gik Black Friday og, og købte ting på tilbud, fordi de mente, at det var en del af konsumerismens, uh, hvad hedder det... Um hvad hedder det? Ja, det var med til at bidrage til konsumerismen. Og de her folk, de bliver jo selvfølgelig frastødt af at blive råbt af på gaden. Eller også andre folk, de bliver beroliget af, at man ikke selv behøver at tage del i kampen. Fordi de her aktivister, de her superaktivister, som er meget mere modige end jeg. Altså, jeg vil ikke ture og gå ind og kaste, kaste suppe på et, på et maleri at de her size aktivister, de har til Jeg behøver ikke selv at gå ind i kampen, fordi at de kan gøre meget mere, end jeg kan. Øhm, så effekten er, at, at masserne, arbejderklassen, bliver pacificeret, bliver luttet ind i en, i, en, i, en, i en ro, og ikke behøver at handle. Det synes jeg er en virkelig god pointe, også fordi den, den sætter øh, den træner grænsen så skarpt op imellem, hvad vores tilgang er. Det er virkelig en stor kontrast. Som marxister, der ved, mener vi, at, at samfundets forandring, øh, det er... Øh, en masse sag, at, øh, og at grundlæggende set, at det hele samfundet, der skal forandres, hvis vi skal løse klimakrisen, det, det, der er ikke nogen uh, små uh, lappeløsninger eller uh, tweaks, man kan lave inden for, for kapitalismens rammer. Men jeg tror også bare, at det er vigtigt at sige helt eksplicit, fordi det ikke er noget, der, der altid er så, så tydeligt, især ikke i, uh, i vores kapitalistiske samfund, at det er altså arbejderklassen, der står med magten i hænderne, uh, den potentielle magt i hænderne i samfundet, det er dem, der, der bestemmer, om, om flyene de skal flyve afsted, om de skal have benzin på, om der skal være øh, stewardesser ombord på dem, og om hele lufthavnen skal drives. og, hvis, de ikke tager på arbejde eller, eller strækker, så står den lufthavn stille. Og sådan gælder det for samtlige økonomiske enheder i samfundet. og det, er, det vil jo være sindssygt magtfuldt, hvis... Hvis, hvis den øh, potentielle magt den, den også bliver brugt til at, at kæmpe for, øh, for en grøn fremtid. Ja, det, der er unikt ved den øh, magtform, det er også, at når den der brugt, når arbejderklassen de strækker, når de øh, hvad hedder det, sætter samfundet i stå, noget som øh, en, et utal af civiludlydighedsaktioner, øh, kun på meget begrænset vis, øh, eller slet ikke har været i stand til, så er det ikke bare en, en enkeltstående aktion. Det er noget, som aktivt stiller spørgsmålet om magten, Hvem er det rent faktisk, der står med magten i samfundet? Som du siger, det er netop arbejderklassen, som er i stand til at, at beslutte, om der bliver produceret eller ej, øhm, om biler kører, om oliepumperne pumper. Øhm. Ja, og den her konklusion, hvis man kigger på historien og, og ligesom indser, at det her tilfælde, den kan man jo bruge aktivt, som, øh, som vi er revolutionære, men som en person, der gerne vil forandre samfundet. Øhm, for eksempel, hvis man kigger på, hvordan arbejderklassen historisk set har, har været med til at, at forandre og planlægge de ting, de er involveret i. Ja, arbejderklassens historie, den viser jo netop øh, gang på gang, hvad arbejderklassens virkelig kreative magt, den er. Øhm, jeg synes, et virkelig inspirerende eksempel. Øh, det er øh, Lukasplanen i, i England, øh, hvor øh, arbejdere, øh, de øh, hvad hedder det, arbejder i militæret og i flyindustrien, de satte sig ned øh, og, og optegnede et forslag, som demonstrerede, at de selv samme fabrikker, maskiner og, og arbejdere, øh, de kunne blive omdannet og omsat til at producere vedvarende teknologier i stedet for, øh, hvad hedder det, i stedet for de her missiler og våben. Og det viser i praksis, hvad arbejderklassens virkelige øh, hvad hedder det, potentiale det er. At vi, vi er ikke bare sådan en, en som borgerskabet rigtig gerne vil, vil præsentere arbejderklassen som sådan en passiv masse, der bare følger sin ordre. Øh, nej, arbejderklassen er i stand til i praksis at køre produktionen og, og opstille planer for, hvordan deres egne arbejdspladser, de bedre kunne køres, de bedre kunne køres klimavenligt. Det viser, at alle de her forurene industrier, vi har, de potentielt kunne omdannes til at producere klimavenligt, hvis bare arbejderklassen havde magten, havde den demokratiske mulighed for at deltage i, og, eller for at være dem, der, der kører produktionen, der beslutter, hvordan der skal produceres. Men det kræver, at vi gør op med den, med den private ejendomsret til produktionsmidlerne. Det kræver, at produktionen, den bliver arbejderklassens hvad hedder det, ejendom, og at arbejderklassen demokratisk er dem, som beslutter. Hvad der skal produceres og hvordan der skal produceres i en socialistisk planøkonomi. Det er netop det der er brug for også, fordi en af kapitalismens kerne, hvad hedder det, karakteristika, det er at den producerer fuldstændig anarkisk. Altså den producerer uden nogen som helst plan, uden nogen som helst, hvad hedder det, idé om hvilken retning den skal, skal skal bevæge sig. Den er ligesom bare udgjort af øer af små planøkonomier, som alle sammen producerer for at maksimere deres egen profit. Ikke bare øh, hvad hedder det, uden at vide, hvad de andre hvordan de andre producerer, hvordan de andre gør, men på bekostning af de andre, fordi de er i konkurrence med de andre producenter. Øhm, det, der virkelig er brug for, det er en, en central international plan for, hvordan vi, vi øh, gennemfører den, den grønne omstilling. Fordi... Øh, fordi vedvarende teknologier og vedvarende energi, det er notorisk ustabilt. Øhm, hvad hedder det altså, det er afgjort af vindstyrken og hvor meget sol der er de forskellige dage. Og det betyder, at vi er nødt til at være meget mere afhængige af at planlægge, hvor der vi etablerer de forskellige solcellepakker og de forskellige vindmøllepakker, så vi maksimalt udnytter den, øhm, den styrke, som et vist landområde har. Men det kræver, at vi er i stand til at dele ikke bare planlægge, hvor vi etablerer dem her, men også at dele den energi, der bliver produceret, så et land, som har for meget energi produceret, de kan gøre op for et land, som ikke har produceret nok energi. Men det er nationalstaten og de nationale markeder, det er en barriere for, fordi du er nødt til at kunne sælge og hvad hedder det, købe den her energi og ikke ikke bare er i stand til at dele den. Jeg synes, jeg synes det her med Lukas' planen, det det viser et par ting rigtig godt. Du, du fik kom egentlig rigtig godt rundt det hele, men både, så vidt jeg husker, så var det før et krigsmateriel producerende anlæg, og alle de her planer, der blev lavet for at redde det, det var faktisk socialt nyttige produkter, som de foreslog, at man kunne lave medicinske apparater osv., hvilket jeg synes er, er, er også bare udstiller virkelig fedt, hvor meget fuldstændig absurd produktion der er under kapitalismen men jeg tror også endnu vigtigere, at, at hele grunden til, at det slog fejl, øh, det var, at de ikke havde noget reelt ejerskab over øh, den her produktion, som de lavede en plan for. Øh, ja, altså, nemlig det her med, at man kan, ikke, øh, man kan ikke planlægge det, man ikke kontrollerer, og man kontrollerer ikke det, man ikke ejer. Øh, så når vi sidder og snakker som marxister om privat ejendomsret, og sådan, det går lidt abstrakt, men det er faktisk super konkret og nede på jorden. Det betyder bare, at i størstedelen af vores samfund, der er det folk, der ejer øh, virksomheder af øh, store internationale konglomerater. Det er dem, der bestemmer, hvad der skal foregå i de foretagender. Og så længe at deres interesser er bedst tjent ved at producere øh, olie, eller ved at producere forurenende, eller på, på måder, der er rigtig, rigtig skadelige for planeten og for mennesker, så er det det, de kommer til at vælge, øh, vælge at gøre. Øh, men du sagde også noget andet. Du sagde, at de her øer af planøkonomi... Og det synes jeg er rigtig spændende, og det kan godt være, at, at, vi ikke har tid til at komme nok i dybden om det i dag, men det er jo tit noget, der bliver, bliver ligesom, vi bliver anklaget for, når vi snakker om planøkonomi, det er, at det kan ikke fungere. Det er simpelthen på forhånd givet, at økonomi, det er ikke noget, der kan planlægges. Man kan planlægge alt muligt. Man kan planlægge en havefest, man kan planlægge, øh, man kan planlægge alle mulige ting, men det går ikke med økonomi. Der fungerer det bare ikke. Øhm, så hvad, hvad, vil vi som marxister sige til den her anklage om, at planøkonomi, det er et på forhånd? Ja, det, er jo, det er jo egentlig en utrolig naiv, øh, hvad hedder den, et utroligt naivt argument, fordi at hele den måde, kapitalismen fungerer på i dag, det er, at, at, at gigantiske virksomheder planlægger økonomier på størrelse med flere nationer. Altså, vi har den amerikanske Walmart, som jeg tror, der er mange i Danmark, der vil blive ret overrasket over faktisk, at den virksomhed med størst omsætning på verdensplan, de planlægger en økonomi på størrelse med Sveriges. Det, de, hvis de var et et land så vil det være den 25. største økonomi i verden, og de, de kører ikke noget internt marked, øh, hvad hedder det, for at køre deres produktion. Nej, nej, de har en, en klar, tydelig plan for hvordan hver, for hvor mange af hver varer, som hvert varehus skal bruge. Øh, for hvilket tilbud der køres hvor øh, faktisk så alle deres leverandører, selv dem som de ikke selv ejer, de kører mere som øh, interne øh, afdelinger end de gør som øh, hvad hedder det normale køber sælger øh, forhold som almindelige supermarkeder har hvor de deler information om, øh, hvad hedder det, varebeholdningen i alle varehusene, øh, hvor meget salg der er forskellige, øh, i forskellige varehuse af deres varer, øh, og så koordinerer de, når der skal være reklamer og udsalg osv. Og så, øh, så Walmart er en gigantisk øh, planøkonomi. Det samme gælder alle de største virksomheder, som du kan, du kan komme på, altså Amazon, Apple, Microsoft, Google, Nvidia... De er alle sammen kæmpestore planøkonomier, som i praksis øh, er blevet det, fordi at det er mere effektivt at planlægge en økonomi, i stedet for at prøve at køre et eller andet øh, hvad hedder det, øh, anarkisk marked øh, internt også. Øhm, der er flere virksomheder, som har forsøgt det. Øhm, jeg siger så det er et rigtig godt eksempel, jeg tror vi kan nå at komme ind på, men som kører sig selv i seng øh, på at prøve at opsætte noget marked øh, internt øh, og lidt til alle mulige absurde resultater, som at de øh, på forsiden af øh, hvad hedder deres magasin reklamerede for øh, minikrosser til drenge og solgte opdamer øh, og tøj ved siden af, af, af værktøjsafdelingerne. Øh, øhm, og det er de resultater, man får, hvis man prøver at være afhængig af markedet, hvis man har en eller anden doktrinel tilgang til, at markedet bare er det bedste. I praksis så er det planlægning, som, som er vejen frem. Og det, hvis det er sandt for inden for en virksomhed, at der er brug for en planøkonomi, at det er mere effektivt, hvorfor skulle det så ikke også være sandt for samfundet som en helhed? Øhm, jeg synes, at øh, hvad hedder det? Det kan meget hurtigt virke som en alt for stor opgave at lave den grønne omstilling. Øh, hvad hedder det? Der er så meget, der skal laves, det vil, altså, det vil kræve en utrolig stor øh, kapitalinvestering at gøre. Men det er blevet lavet, i verdenshistorien er der blevet lavet, øh, lignende faktisk, jeg vil næsten sige, større øh, omlægninger af hele økonomier, før Søretunionen formåede på blot et par årtier, at gå fra at være en af de mest tabestående øh, hvad hedder det landbrugsøkonomier i verden som er langt mere tilbagestående end nogen økonomi vi kan forestille os i dag øh, til at være den anden største økonomi øh, i verden som formåede at være det første der sendte et menneske i rummet og det blev ikke gjort på baggrund af et eller andet øh, hvad hedder det kapitalistisk marked det blev gjort på baggrund af en planøkonomi en planøkonomi der havde sine begrænsninger fordi at den var øh, kørt på på byråkratisk vis og ikke med demokratiske hvad hedder det, input men en planøkonomi, der på trods af de begrænsninger øh, lavede utrolige fremskridt, det var uden nogen som helst industriel base, de formåede at lave det skift. I dag har vi et utroligt højt teknologisk niveau, som vil gøre os i stand til at lave en lignende øh, hvad hedder det, omlægning af hele vores økonomi til grøn øh, produktion inden for blot et par øh, år. Ifølge den der, øh, der, der studie, som vi refererede til tidligere, øh, så, vil vi, i, så vil vi med den nuværende teknologi i 2030 kunne levere 80% af alt energibehov med vedvarende teknologier. Det vil kræve en kæmpe investering at gøre. Hvad hedder det? Men, som vi kan se fra, fra eksempel med Søretunionen, så er det muligt, hvad hedder det, hvis man rent faktisk planlægger sig igennem det. Det synes jeg er en virkelig god pointe, og virkelig også er med til at give noget håb, at på trods af, at vi, vi nærmer os 2030 og 2050, og der sker bare ikke noget øh, fra, fra de nuværende politikers side, øh, så er det ikke fordi, at vi ikke kan nå at vende skuden. Øh, Det bliver selvfølgelig sværere og sværere, jo længere tid der går. Øh, men en revolution er på samme tid, øh, at den er nødvendig for, øh, for at kunne opnå de her ting. Så gør den det faktisk også muligt, fordi det nemlig er en fuldstændig fundamental forandring af samfundet. Øh, som, som smider alt det her ubrugelige øh, profitmotiv, og alt det, der, der holder os fastlåst for nu, øh, ud af vinduet, øh, og, og sætter os faktisk i stand til at implementere øh, investeringer og, og tage økonomiske beslutninger ud fra, hvad, hvad forskerne foreslår, hvad videnskaben foreslår. Øh, og også, at, øh, at, at efter deres planer, jamen, så kan man faktisk godt, godt nå at vende skuden. Øh, det, er ikke, det er ikke en utopi, det, det er faktisk ret realistisk, men, men det kommer til at kræve en fuldstændig øh, en revolution, altså for at sige det helt kort. Og det, det står jo i skarp kontrast til hvad der ellers bliver foreslået. Det her, vi har lidt været inde på det tidligere med individuelt forbrug og individuelle aktioner og sådan noget. Øh, der siger vi ligesom, at der er det kollektive kamp, øh, det er masserne. Øh, men betyder det så, at vi som individer ikke har, har nogen rolle at spille, og vi bare skal sidde på øh, og, og vente på en revolution, eller eller hvor efterlader det os? Ja, det ville jo være rigtig dejligt, hvis vi bare kunne læne os tilbage og så sige, øh, nu, nu kommer revolutionen bare og har styr på det hele. Øhm, men sådan, sådan er det ikke. Øh, vi har set gang på gang i historien, at revolutioner de kommer, om, en, om der er et kommunistisk parti eller ej. Men det der afgør, om de revolutioner de er øh, hvad hedder det, sejrige eller om de leder nederlag, det er, om der er et parti, opbygget på forhånd af uddannede marxister, som er i stand til at anvende den marxistiske metode selv og pege en retning. tage alt den her vrede, den her øh, frustration med det bestående system og kanalisere den i en produktiv fælles samlet retning øh, altså mod en socialistisk revolution. Øh, og sådan et parti, det skal bygges på forhånd. Det skal uddanne en generation af revolutionære marxister, som kan lære af arbejderklassens samlede erfaringer gennem historien, og drage de nødvendige konklusioner i en given situation, øhm, og på den måde pege en retning for, for arbejderklassen. Øhm, fordi som sagt, den vil bevæge sig, om inden vi er her eller ej. Øhm, men det gør ikke vores opgave mindre vigtigt, tværtimod den gør, at vi er, det er eller uvurderligt, at øh, vi er her borgerskabet, de ønsker intet mere, end at vi alle sammen ligesom bare bliver opgivende, øh, hvad hedder det, og, og, ser størrelsen på, hvor store øh, klimakrisens problemer de er, og så ligesom lænder os tilbage og drager den konklusion, at klimakatastrofen, den er, den uundgåelig. Øh, men der er vi kommunister, vi er nødt til at holde en revolutionær optimisme. Øh, ikke, ikke, en eller anden, øh, hvad hedder det, naiv, øh, utopisk optimisme om, at vi, vi, kan bare, altså alting, alting skal nok blive godt i fremtiden. Øh, men en optimisme, som ser, den historiske udvikling, der, der sker, og så ser vores egen rolle i den. At vi som individer, vi er ikke fuldstændig magtesløse. Vi har en kæmpe stor magt, men det kræver, at vi organiserer os, vi samler os og handler på en koordineret måde, som samler alt den erfaring fra tidligere bevægelser, der har været. Øhm, revolutioner, de sker, og de sker oftere og oftere i kapitalismens øh, eksistentielle krise, som vi er i nu. Øhm, det der afgør om vi kommer til at løse klimakrisen og lave en grøn omstilling om 10 år eller 20 år, det er ikke om en eller anden ny teknologi den kommer og redder os. Det er om vi organiserer et kommunistisk parti der glæder arbejderklassen til sejr i den kommende revolutionære bevægelse. Det synes jeg er en helt vildt god måde at opsummere det på. Og øh, jeg synes også bare at øh, hvis man sidder derude og lytter med og er enig så, øh, så er det her jo et, øh, et en god lejlighed til at tage fat i os og øh, at komme med. Vi stifter partiet her den 4. til den 6. oktober. Øh, men altså, ikke, ikke vente. Øh, bare til fat i os i dag, så skal vi nok øh, nok finde ud af, hvordan øh, man kan være med til at, at støtte arbejdet. Øh, Udover det, så vil jeg bare gerne sige tusind tak, Freddy, tak. for at være med her i dag. Og øh, der kommer øh, flere episoder øh, fra næste uge. Tusind tak for at lytte med. Som Freddy forklarede, er kampen for en beboelig planet uløseligt forbundet med kampen for en kommunistisk revolution. Og der er ingen tid at spille. Følg linket i podcastbeskrivelsen for at læse, hvordan man bliver medlem af Revolutionært Kommunistisk Parti.